Ole Grandersen, du er videre til Danske Spil MPT Vejle finalebordet med flest chips. Du startede dagen i dag på 27. pladsen. Prøv at fortælle om, hvordan gik dagen for dig i dag? Ja, men det startede med, at en af de første ting, jeg kommer ind i, det er faktisk mod Rasmus Vogt, og det starter med, at jeg får nogle gode hænder, og ja, rammer bordene, de første 3 hænder, jeg får. Og der kommer jeg så pænt op i omkring 200.000, og jeg startede med 105. Og så taber jeg så også lige nogle hænder lige efter, men derefter så grinder jeg rimelig godt, vil jeg sige. Og rammer rimelig mange af mine hænder. Jeg får nogle kampe med Rasmus, som gør, at jeg får en god stack med videre. Udover det så kommer jeg ind med S-kongen, hvor jeg sidder med godt 1 million. Og det gør, at Rasmus Vogt, han starter med at raise til 160, eller faktisk bliver det small blind racer til 60, og så Rasmus han racer til 160. Jeg vælger så bare call, og så bliver der så skubbet all in med 790. Og det sidder jeg selvfølgelig lige og tænker en kort stund over, men siger så call med det samme med Eskov. Og han viser sig damer op, ja. Og rammer kongen på floppet. Og så kommer der bare ingenting. Og det er faktisk sådan, så man kan sige, det er helt herinde der. Og det er så udviklet sig til et chip lead, som sagt, som du går ind med til i morgen. Er det noget, du har gjort dig nogle målsætninger om, når man går ind til sådan en finalebord? Er det noget man egentlig kan sætte målsætninger for, når blinds og stacks nu også er, som de er? Altså det er klart, at jeg vidste jo godt, da jeg kom til i dag, der skulle jeg ud og skubbe min stak en del gange, eller om ikke skubbe, i hvert fald prøve at raise dem for at få en god stak. Og det har jeg gjort med en rimelig god succes, vil jeg sige. Og det gør jo selvfølgelig, at man, inden man kommer til her, så sidder man jo og tænker, at man skal bare lige have en 27. plads, fordi så er man i pengene. Og det ene med det andet, så står man lige pludselig som chip leader. Og det er jo kun dejligt, kan man sige, til ferien. Og du er jo ikke en, vi kender super meget til i forvejen, her på siden for eksempel. Prøv at fortælle lidt om, hvem er du egentlig, og hvilken pokererfaring har du taget med dig til turneringen her? Jamen altså, jeg spiller godt 2 gange om ugen live poker i både lidt privat og så lidt i en pokerklub, West Poker faktisk, i Ølgod. Og der sidder vi og spiller rimelig ofte sammen, en 16-20 mennesker. Og der vil jeg sige, at min succes der er sådan okay. Altså det er selvfølgelig, man vinder ikke hver gang, og det ved man også godt, sådan er poker. Hvis man vandt hver gang, så skulle man jo være pro, ligesom alle dem, man sidder sammen med ved bordet. Men klart, at jeg har en indstilling om, at jeg ved godt, hvordan gamet det går og det ene og det andet, og jeg ved også godt, hvordan man tæller outs og det ene og det andet. Så det er klart, at i den erfaring gør, at man bliver lidt bedre, ikke? Også ved at spille sammen med flere andre.